Hej Jonas. Hej. Bare kom som mig i hvert fald. Det gør jeg så. Vi ses. Det gør vi. Okay. Hej skat. Der er kommet en ny rejse til Kenya. 14 dages ren safari. Det ser ikke så dyrt ud. Det har vi snakket om før. Måske en dag vi får råd. Hvem var det, du snakkede med? Det er Kira, Bo's søster. Hun er lige kommet hjem på ferie. Går hun også i aften? Ja, det jeg smutter op i hvad. Så du alligevel kan inspireres lidt. Får du ikke lige mod ud ved høtsene først? Jeg har en fest, der skal forberedes. Ja, men jeg bad dig om det i morgen, så gider du ikke gøre det nu? I morgen skal. Jonas havde ret. Hvad laver du? Festen starter nu. Goddag til dig. Jeg skulle hilse fra mor og far og sige, at de er kede af, at de ikke kunne komme. Ej, hvis ikke I skulle rejse. Det skal vi heller ikke. Du skal tage og prøve at lade det der hænge løst. Jeg er sikker på, at Jonas vil elske det. Men kommer du? Ja, bare giv mig 2 sekunder, så kommer jeg. Jamen, det havde jeg også. Altså, det var rigtig hyggeligt. Er nogen af jer, der har hørt, hvordan det går med sko? 2-2 sidst, jeg nåede at kigge. Så kører de hjem. Ja, det skal de. Det gør de. Det gør de. Hej Amanda. Ja, et fint sted, du har her. Jeg ser frem til at handle marker med dig. Jamen alle de jersekøer, du er ved at få, så må du hellere handle mere jord. Nu må vi se, hvor mange flere jeg får købt. Men jeg skal nok sige til. Du siger bare til i hvert fald. Man kan aldrig blive for meget. Vi henter flere varer. Du er ikke til at komme i tilbud, hva'? Du er hurtigt til at sige ja. Det er godt at se fremad. Når jeg kommer hjem fra markedet i næste måned, så har vi jo brug for mere areal, jo. Kan vi bare snakke om noget andet end den her gård? Jo, sagtens. Hvis du godt Kira var kommet tilbage. Bo sagde noget med, at hun var taget ind på ferie. Hun er færdig med sin kandidat nu.
Jeg synes, hun er ret sej. Jeg kunne altså virkelig godt tænke mig at tage ud og rejse. Måske jeg så Australien. Jeg kunne også godt tænke mig at tage ud på sådan en gård og så bo hos de mennesker. Arbejder man der? Hvad sker der? Vi leger gemmeleg. Jeg tror ikke, der er andre steder. Jeg kan godt se dig. Hvad sker der? Hvor er Jonas og Kira? Det ved jeg ikke. Måske er de gået ind. Måske du skal stoppe med at fortælle sådan noget om spørgsmål. Det bliver helt misundelig. Det er så rart at bo et fast sted som her. Sådan tæt på familien og det hele. Hvor har I været henne? Hvad har jeg hele tiden? Hvad var et liv, jeg har ret rundt og lidt efter? Altså, jeg har været på toilettet. Og hvad gør der af dig? Ikke noget. Elsker hvordan, når den sine liv. Stemmer i træet, blandt sit øje. Når åren er fuld, over mark under strand. Lader stemmen til hilsende triller sig bøje. Vi synger din lov over vej og gade. Vi grænser i fammer og løfter i lade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankt Hans. Den er bundet af sommerens hjerter, så varme, så glade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankt Hans. Den er bundet af sommerens hjerter, så varme, så glade. Hvad så? Vi mangler flyt. Skal du ikke hente dem? Kan du ikke selv gøre det? Jeg står lige ved grillen. Det var vel lang tid siden. Har du ikke en masse, du skal snakke gammel dame? Så jeg står fint her og snakker. Ups. Hvad sker der? Hvorfor ligger Kirs tallerken på jorden? Kira kunne ikke styre sin armbevægelse. Det var meget uheldigt. Hvad siger du? Du gjorde det jo med vilje. Du går jaloux. Jaloux? Hvad har du at være jaloux over? Jeg er ikke jaloux, okay? Jeg synes måske bare, at I to skal begynde at opføre jer som voksne mennesker, og lade mig stå og flirte med hinanden, sådan at alle de andre kan se det. Så nu er jeg pludselig ikke voksen nok til dig med. Det er jo ikke det, jeg mener. Det er præcis det. Det er fordi, jeg ikke tænker lige så meget på det her sted, som du gør. På grund af, jeg har andre ting, jeg gerne vil i mit liv. Vi har ikke tid til alt det lort. Vi har jo masser af forpligtelser her. Hvorfor er det, du ikke kan forstå det? Fordi det altid er mit lort, der ikke er tid til. Fordi det altid handler om dig og dit og det her fucking sted. Fucking hader den her gård! Den her gård, det er vores liv. Og ved du hvad, jeg går og knokler på det her sted, imens du står og flytter med tøjten derovre. Det skal du ikke kalde mig, din møgsæk. Så hold dig væk fra ham! Det er vist dig, der skal holde dig væk. Du vil slet ikke have den her samtale, hvis du gør en lille smule ud af dig selv. Prøv at se på dig selv. Hey. Hey.
Nej, jeg mente det ikke. Det er bare en stor misforståelse, det hele. Kira mente det heller ikke. Jeg er virkelig ked af det. Det er også. Godmorgen. Skal du ud og rejse? Nej, men det skal du. Hvad mener du? Nej. Vi vil forskellige ting, og du kan også godt se det. Det kan du ikke mene. Er det på grund af Kira, det her? Det handler ikke om hende, det her, det handler om os. Jeg vil gerne have, at du går ned, og så pakker du dine ting, og så finder vi ud af resten senere. Det kan du ikke.